Og vi byder endnu en gang velkommen til forfatteren og foredragsholderen Per Brug Jensen til udsendelsen her om Martinus kosmologi. Denne udsendelse, som hedder Meningen med livet. Og selvom vi jo i flere udsendelser har været inde på forskellige former for meninger med livet, ja, så vil vi prøve at opsummere nogle af dem i det her, og også gå lidt tættere ind på den dagligdag, som du og jeg, lytteren og os, der taler her, vi er udsat for i vores hverdag. Og med grundstolpen planeret godt i Martinus kosmologi, der kan vi så prøve at se på nogle af de ting, som Martinus ligesom gentagende gange har prøvet at fortælle os, vil være godt for os at gøre, og prøve endnu en gang at fordybe os ind i de idéer og tanker, som ligger til grund for en helt ny livsholdning og en holdning over ikke bare det fysiske liv, men selvfølgelig også lige så meget over et åndeligt liv. Det er sådan med åndeligt interesserede mennesker, at de har mange indfaldsvinkler til livet. Nogle af dem har vi været inde på i sidste udsendelse. Det var blandt andet, skal vi sige, den oplevelse af hele det fysiske, som vi er inde i, og vi er så begyndt at opdage det fysiske for alvor ved hjælp af vores dagligdag, ved hjælp af videnskaben, ved hjælp af vores egen oplevelse af alle de ting, som livet består af. Men der er mange ting, som vi endnu ikke helt har fået øje på, jo blandt andet den åndelige side af livet, som er dagligdagen. Nu står jeg selv som kursusleder i åndsvidenskab og har til daglig berøring med mennesker, som har disse interesser og som knytter sig til først og fremmest et ønske om virkelig at forstå, hvad det hele handler om. I den periode, hvor Martinus levede og hvor du ligesom var sammen med ham, der var der jo også tit mennesker, som henvendte sig til ham for at få forklaring på åndelige fænomener, eller fænomener i det hele taget, som de blev udsat for, og som de ikke rigtig vidste, hvad de skulle gøre med. Ikke? Det var en ganske almindelig ting, at Martinus han brugte noget af sin tid på at rådgive andre mennesker. Det er rigtigt, ja. Hvilke hvad skal vi sige, fænomener og oplevelser var det meget ofte, at folk de kom med? Var det oplevelser, der havde med en ikke-fysisk side af livet at gøre, eller var det primært problemer i deres dagligdag? Det var jo både og. Det var jo sådan set alt, hvad mennesker kan komme ud for. Men man har nok fremhævet to grupper af problemer, som meget hyppigt var for. Den ene, det var, når mennesker var kommet galt af sted med deres forsøg på at komme i kontakt med den åndelige verden. Enten det nu skete via spiritisme, eller med yogateknikker, eller meditationsteknikker, eller på anden måde, hvor de altså prøver at forcere deres egen åndelige udvikling. Der var det, i mange tilfælde var det jo, at det gik galt for disse mennesker, og de kom under indflydelse af nogle kræfter, de ikke kunne styre, og derfor søgte hjælp, og i det tilfælde altså hjælp hos Martinus. Han havde jo i gennemsnit, mens han var rigtig aktiv, der havde han jo i gennemsnit mindst ét ulykkeligt menneske om dagen, ved siden af hele den store produktion, han havde med bøger, foredrag osv. Så det var en væsentlig side af hans arbejde og gerning, det var jo at vejlede ulykkelige mennesker. Den anden kategori af ulykkelige mennesker, som man kan fremhæve, det var folk, der havde problemer med ægteskabet. Altså, de to, de kan man sige, de repræsenterede vel de 85% af de ting, han havde med at gøre af den art. Og i masser af tilfælde, der lykkedes det ham jo at lægge sagen frem på en sådan måde. Når vi taler om de ulykkelige ægteskabers problemer der, så lykkedes det ham at lægge sagen frem på en sådan måde, at problemerne rent faktisk blev løst. Og ikke alene bilagt, men faktisk løst. Og det var jo meget ofte et princip hos ham, at han ikke ville nøjes med at tale med den ene part i sådan en sag, men man bad om at få begge parter til stede, sådan at han kunne høre begge synspunkter, og de kunne fremlægge disse synspunkter hinandens nærvær, og så ud fra det kunne han så fremlægge sin løsning på, hvordan det kunne gøres. Og det havde han held med i overordentlig mange tilfælde. Til den kategori hører også ikke så få tilfælde, hvor unge piger kom til ham, eller kvinder kom til ham, hvor de var blevet gravide og uønskede gravide, og hvor det var et problem for dem. Og hvor de spurgte ham til råds, hvad de kunne gøre ved det, og om der var nogen løsning på det, udover at fuldbyrde det. Og der var han jo meget konsekvent, og tilrådede jo altid, at de gennemførte det og fuldbyrde det. Og det har jeg ikke kendskab til noget som helst tilfælde, hvor man ikke har været glad for bagefter. Men tit er folk jo fortvivlede, fordi den situation, der opstår, den kan de ikke overskue.
Men får de så vished for, at der ligger også en opgave i det, som kan ses i et højere perspektiv eller dybere perspektiv, ja, så ser de jo på situationen med helt andre øjne, end der, hvor det bare lige deres egen sociale situation eller personlig bekvemmelighed eller deres karrieremuligheder eller sådan noget, der er berørt af det. Netop det er at genfinde meningen med livet, og også jo se de problemstillinger, man står i til daglig, som noget, der har en målsætning i. Det har jo blandt andet været en af Martinus kosmologis vigtige punkter, altså at belyse, hvorfor vi står i den situation, som vi gør nu. Og man kan vel sige, at Martinus som menneske selv også altså, var medvirkende årsag til at løse de problemer og prøve at klarlægge det hele tiden. Ja. Det må du også selv have oplevet med i din omgang med ham, hvis man kan sige sådan. Det er klart. Jeg har jo også selv haft personlige problemer, som jeg har rådført med ham om, og med stor fordel. Ja. Men det er utrolig personlige ting, som... Ja, ja, men jeg har ikke tænkt mig at spørge dig om dem. Nej. Den målsætning, som hele kosmologien ligger inde med, og som ligesom Martinus har gjort meget ud af i sine værker, det har jo været noget med at beskrive den verdens problemstilling, som vi står lige midt i. Ja, man kan sige, at den løsning, Martinus giver med hensyn til spørgsmålet om, hvad meningen med livet er, den løsning er nøje forbundet med den redegørelse, han kommer med vedrørende spørgsmålet om, hvor vi kommer fra, hvorfor vi er her og hvor vi går hen. Fordi meningen med livet kan kun forstås set i relation til den fortid, der ligger bag os, den nutid, vi befinder os i, og den fremtid, der venter foran os, set i relation til en planlægning fra guddommens side. Hvis ikke man kan se det perspektiv, så er det umuligt at fremlægge en virkelig mening med livet, som rækker ud over et eller andet umiddelbart formål med en eller anden ganske bestemt situation eller hændelse eller chance eller hvad det nu kan være tale om. Når det drejede sig om dette spørgsmål med livets mening, så sagde Martinus jo, at som udgangspunkt sagde han jo altid, at dybest set er der ikke nogen mening med livet som sådan, for livet er ikke en konstrueret ting. Det er ikke en frembragt ting, som skal tjene et eller andet formål, eller opfylde et eller andet formål. Livet er en evig ting, altså en ting, der altid har eksisteret, og altid vil blive ved med at eksistere. Og sådan en ting kan man ikke indrangere under en eller anden ganske bestemt mening. Men man kan sige, at der knytter sig til dette evige liv en ganske bestemt central pointe, og det er, at det skal opleves. Så skal man altså tale om en slags mening, og jeg vil kalde det en pseudo-mening med livet, så er det altså, at det skal opleves. Det er det, det handler om. Det er, at det skal opleves. Og inden for dette, at livet opleves, kommer så alle mulige meninger til stede, som man overhovedet kan tale om. I det er utrygtigt, at mere lokale forhold, der er lagt ind under tid og rum, og skal opfylde forskellige bestemmelser og formål. Og det er set under denne synsvinkel, at man også kan tale om, at livet, som vi kender det her nu, hvor vi er mennesker i en fysisk organisme, så kan man sige, at dette fysiske liv, og hvert eneste inkarnation i dette fysiske liv, det har en mening, uanset hvor kaotisk det eventuelt kan forme sig set i øjeblikket. Og meningen, det er jo altså at fuldbyrde den evolutionsproces, som fører med sig, at vi når frem til en erfaringsdannelse, der sætter os i stand til at forlade den fysiske verden for en meget, meget lang tid, og genoptage det liv i den åndelige verden, som vi for umådelige eoner af tid siden har forladt frivilligt, og genoptage det på en sådan måde, at vi kan forny den dagsbevidste direkte kontakt med guddommen, og altså leve en slags dagligdag sammen med guddommen, hvor vi er bevidste i Guds tanker og følelser og projekter osv., og kan medvirke i dem og være medarbejdere i Guds projekter. Det er det, den kosmiske bevidsthed muliggør. Martinus' eget nære gudsforhold gjorde ham jo også, hvad skal vi sige, levende med i dette projekt, som hans egen mission var. Altså han opfattede jo også sig selv som et væsentligt brik i at føre folk derhen. Og jo, på den måde kan man sige, at der jo også var en mening knyttet til hans liv, der ragede ud over lige det, at han skulle opretholde sin egen person og sin egen øjeblikkelige behov. Og det var jo selvfølgelig, at han oplevede det på den måde, at han stod i verdensgenløsningens tjeneste og havde til opgave at være en slags repræsentant for forældreprincippet over for menneskeheden som helhed.
ved at han kunne netop fremlægge med den åndelige opvågning, han havde været genstand for, så var han i stand til at fremlægge netop det virkelighedsbillede, der besvarer spørgsmålet om, hvor mennesket kommer fra, og hvorfor det er her, og hvor det går hen. Og det er jo utrygtigt dette perspektiv, man må have for øje for at kunne diskutere et hvert dybere spørgsmål om meningen med menneskets liv her nu. Dette fænomen, som Martinus jo var, hvis man sådan skal kigge på ham ud fra en dagligdags ting, altså både et menneske, som kunne være her, og som samtidig sin bevidsthed var i stand til at kunne være, ja, overalt med sin intuition faktisk, men først og fremmest i det verdensalt, som han ligesom teoretisk skulle prøve at beskrive. Så kunne man jo sige, at hans liv på den fysiske verden må have været, hvad skal jeg kalde det, meget utilfredsstillende for ham som person selv. Jeg vil sige både og, fordi ja. På en måde er det selvfølgelig rigtigt, fordi han var jo helt klar over, at han kom fra en helt anden verden med helt andre muligheder og udfoldelsesmuligheder, end der var til rådighed her, hvor han var inkarneret det, han selv kaldte en abekrop. Så set under den synsvinkel, så var han selvfølgelig til en vis grad ensom og alene, og det kan siges at have været hårdt i en vis forstand. Men samtidig, så var han jo så besjælet af den opgave, han havde, og han var jo samtidig et meget kærligt menneske, og det kan jo ikke undre nogen, hvis man forstår det arbejde, han har lagt frem. Og den kærlighed, han følte i sig, den kom jo til udtryk i et ønske om at være til nytte og glæde for alt og alle, som han kom i berøring med. Og det var han jo rent faktisk også. Og jeg har jo selv oplevet ham i masser af forskellige situationer, og skal jeg karakterisere ham som menneske, så vil jeg sige, at han var indbegrebet af elskelighed, og han var et menneske, der kunne spille rollen som både far og mor og søster og bror i en og samme person, alt efter hvad det var for et menneske, han stod over for, hvad for en situation han var præsenteret for. Og altid med denne udstråling af elskelighed, som uden videre gjorde, at folk fik tillid til ham, og følte, at de her var stod over for et menneske, der havde indsigt, en dybere indsigt i livets spørgsmål, på en sådan måde, at de havde tillid til, at de råd, han kom med, dem burde de også følge. Og jeg kender ikke til noget tilfælde, hvor folk, som har fulgt disse råd, har fortrudt det bagefter. Nej. Når Martinus skriver i sine værker, som vi senere her skal gennemgå, kigge lidt nærmere på og give nogle tekster og nogle oversigter over, så gør han, som jeg sagde før, ret meget ud af den sidste tid, den tid, vi befinder os i nu. Og han opstiller jo sådan set en målsætning, som vi vel også selv nærmest er den nærmeste til at kunne række ud efter, nemlig kosmisk bevidsthed, som værende det mål, vi selv står over for at skulle ligesom nå. Ja. Det, der er inden for vores rækkevidde lige nu i hvert tilfælde. Det er det umiddelbare formål med udviklingen. Ja. Og hvis du nu skulle fremhæve nogle af de veje, og vi kan jo starte i det fysiske, gå over til det følelsesmæssige, og så gå til det tankemæssige, for nu at tage en rute. Mm-hmm. Så kan vi jo starte i det fysiske, hvor han jo... han var jo ikke nogen sundhedsapostel. Det kan man vel egentlig ikke sige, vel? Nej, men altså, han gjorde alligevel opmærksom på, at det var menneskets frigørelse fra den binding til naturen. Han talte jo meget om naturens orden, og det vil jo sige, de kræfter og vilkår, som vi har underkastet her i den fysiske verden. At mennesket havde jo frivilligt givet sig ind under denne naturens orden, men det ville også på et tidspunkt blive menneskets opgave af egen fri vilje at unddrage sig den, altså at frigøre sig fra den igen. Og en af vejene, det kunne ske af, det var jo at tage et opgør med spørgsmålet om sin kostplan. Og det er så meget mere som naturens, altså det krav, naturen har på os via sin orden, jo først og fremmest kommer til udtryk gennem vores behov for føde. Og hvor situationen jo i hvert fald indtil for nylig har været den, at man var henvist til at dræbe andre væsener for at kunne overleve selv. Og det gør vi jo stadigvæk i stor stil med vores slagterier og dyrehold osv. I det man overser, at det faktisk er muligt for mennesket, uden at det lider skade ved det på nogen som helst måde, at nøjes med ting på planteriet.
Netop dette, at mennesket er afhængig af føde, og at føden eksisterer i form af andre væseners organismer, har tvunget mennesket til at tage det dræbende princip i anvendelse på en sådan måde, at det foruden at mennesket har overlevet i nuet, også har medført en vældig karmagæld, altså en vældig skæbnegæld. Fordi uanset hvor nødvendigt det er, så er det ikke desto mindre en overtrædelse af livsloven at dræbe andre væsener. Og det, at mennesket er nødt til at gøre det, viser jo, at det er under naturens orden på en sådan måde, at der skal noget helt specielt til for at frigøre sig fra dette, jeg havde nær sagt, tyranni, som det er. Og det må selvfølgelig forme sig som en successiv proces. Man kan sige, at det er nødvendigt for mennesket, hvis det vil gøre sig fri af naturens orden, så er det nødvendigt for mennesket at gøre sig definitivt op med sit fødebehov, at det en dag kan nå frem til ikke på nogen som helst måde at betjene sig det dræbende princip i forsøget på at opretholde sit eget liv. Og det er der lagt ind i den udvikling, som mennesket er inde i. Mulighederne for at nå frem til et sådan resultat er lagt ind i denne udvikling på den måde, at man i første omgang, uden at organismen lider skade ved det, så kan man gøre op med sit ernæringsbehov inden for dyreriget. Så det vil sige, at man spiser ikke kød eller fisk eller noget som helst fra dyreriget. Så er der planteriget tilbage. Og der vil udviklingen muliggøre, at man til sidst kan ende med kun at nøjes med de frugter, som planterne egentlig frembringer, med henblik på, at de faktisk kan fortæres. Og det gør planten jo med frugtspredning for øje og sådan noget. Og i det øjeblik, man når til dette frugtstadium, vi har jo været lidt inde på det før, men jeg kan forstå, at jeg må gerne lige repetere det for at sætte det ind i en større sammenhæng og ramme. I det øjeblik, man når frem til dette, dette frugternæringsstadium, så har man jo på det område gjort så meget op med naturens orden, som der ligger i dette, at man ikke længere tager det dræbende princip i anvendelse for at kunne overleve selv. For det er jo ikke tilfældet det øjeblik, man lever af frugt alene. Men det er jo ikke lige nu, vel? Det er ikke lige nu, men altså det er bare for at afstikke de sømærker i fremtidslandskabet, som der er grund til at holde sig for øje. Og hvor det første skridt i retning af et sådan sømærke, det er egentlig at vende sig bort fra ting på dyreriget, men i stedet for at vælge ting fra planteriget. Og med den efterhånden store industri, der er omkring det spørgsmål, kan man i ovenikøbet rent kulinarisk også få ting og sager, som kan tilfredsstille en vær, som rummer store kulinariske muligheder i sig, og som dermed i sig selv er med til at bane vej for, at det kan lade sig gøre. Pointen i det er jo dette, at den afhængighed af fødeindtagelse, som mennesket starter med som dyr, den kan det successivt frigøre sig for, og det kulminerer jo så med, at mennesket til allersidst når frem til at kunne klare sig ved ren luftnæring. Og på den måde har det vist sig muligt i forbindelse med udviklingen at frigøre sig fra det tyranni fra naturens ordens side, vi i øjeblikket er underkastet. Og samtidig med at den proces pågår, hvor man altså på den måde frigør sig, så får man jo også efterhånden udlevet den karmagæld, som der er fra fortiden, uden at skrive sig en ny. Og det er jo en vigtig side af sagen. Og det ernæringsmæssigt, det er jo noget, vi alle sammen har med at gøre til hverdag, og det er jo et område, hvor man virkelig kan sætte ind, hvis man vil, og indse betydningen af det. Men når jeg bruger ordet sundhedsapostel, så mener jeg, at det var mest på det vegetariske område, nemlig det moralske faktisk, at Martinus ligesom var banemand, ikke? Altså ligesom hejste flaget. Jo. Han var jo ikke typen, der sådan gav folk kostplaner, vel? Nej, eller sådan et eller andet. Nej, det var han ikke. Det var han ikke. Det var på det moralske område. Akkurat. Men altså, man kan sige, det var gennemført på det moralske område. Fordi et aspekt i sagen, det er jo også den sundhedskonsekvens, det har for mennesket selv at leve i overensstemmelse med det udviklingstrin, det rent faktisk befinder sig på, også ernæringsmæssigt. For det er klart, at hvis man, til trods for at man åndeligt set udvikler sig længere og længere frem mod en forklaret forfinet tilstand, og så ikke desto mindre stadigvæk har et ernæringsprogram, der hører til et meget grovere trin, det vil jo skabe en konflikt på en eller anden måde, der giver sig udslag i en nedsat sundhedstilstand. Men hvis man så ser på sundheden som et spørgsmål om, hvordan man betjener de mikrovæsener, der lever inde i ens organisme, så bliver også det et moralsk spørgsmål til syvende og sidst. Så man kan sige, at det er rigtig nok, at det først og fremmest under den moralske synsvinkel, at han lægger tingene frem. Men det gør han jo med henvisning til, at det rent kulinariske for eksempel, det er mennesket jo selv ekspert i en grad, som han ikke vil prøve på at konkurrere med. Så det behøver han ikke at beskæftige sig med.
det vil komme helt af sig selv. Så det er jo sådan specielt det moralske, og det med den personlige skæbnedannelse forbundet, at han beskæftigede sig med, når det drejede sig om det spørgsmål der. Var der flere fysiske ting, som han ligesom gav udtryk for? Jeg ved, at han jo i flere lejligheder, ligesom i skrift i hvert fald, gav udtryk for den sociale udvikling på det fysiske område, altså sunde boliger og andre ting og sager, ja, som, hvad skal vi sige, han brugte som argumentation for hele den forvandling, der finder sted. Ja. På en og samme tid forudsagde og anbefalede han en udvikling inden for det sociale og det samfundsmæssige og politiske, der gik i retning af, at man får etableret et afbalanceret produktions- og fordelingssystem, der fungerer på en sådan måde, at mennesker med et minimum af indsats kan skaffe sig de livsfornødenheder, som de er afhængige af, sådan at de får et voksende mål af fritid stillet til rådighed for dette at investere i deres egen personlige udvikling. Og det er ikke meditationsteknikker og sådan noget, han tænker på, i hvert fald slet ikke i første række. Men i højere grad det, at mennesket efterhånden, som det får mulighederne til rådighed, vil opdage, at det har en masse evner i sig, som i det øjeblik, de bliver bare aktiveret en lille smule, vil slå ud som interesseområder, man gerne vil beskæftige sig med, og hvor dette at have interesse jo netop stiller krav til også at have tid til rådighed. Men for at disse interesser kan dyrkes optimalt, altså maksimalt godt, så er det nødvendigt, at der er det tryghedsgrundlag, der består i, at de nødvendige livsfornødenheder, de er til stede under alle omstændigheder. Derfor så peger han på, at det allerførste, der må gøres, for at man kan begynde at lægge grunden til det rigtige menneskeri, det er at få gjort op med hele den sociale uretfærdighed, som verdenssamfundet som helhed udviser. I og med, at de 2/3, hvis ikke de 3/4 af menneskeheden lever under meget kummerlige forhold, endda en meget, meget stor del under sultegrænsen og under eksistensgrænsen. Og så længe det er tilfældet, så længe det globale menneskesamfund tegner sig som et mangelsamfund, så længe har man endnu ikke fået lagt fundamentet for det rigtige menneskeri. For det er netop, at der bliver etableret et produktions- og fordelingssystem, der på forhånd sikrer alle det nødvendige daglige udkomme. Når det er gjort, så er den grund lagt, på hvilket man så kan lave en overbygning, og det består jo i at give mennesket lejlighed til at begynde at udvikle sig selv som livskunstner. Når det så er sagt, altså vegetarisme for kroppen, sunde forhold for vores liv som i vores fysiske udgave, så var der vel egentlig ikke flere andre fysiske ting, som Martinus specielt lagde vægt på. Ja, han lagde også vægt på, at mennesket bragte sig i et fornuftigt forhold til det makrovæsen, det lever på. Altså miljøet. Miljøet, og nu var begrebet miljø og økologi, det var jo ikke rigtigt begreber, der var knæsat på det tidspunkt, hvor Martinus var aktiv. Så han talte jo om det som et spørgsmål om at bringe sig i et harmonisk forhold til det makrovæsen, vi lever i. Ikke alene af hensyn til makrovæsenet, men sådan set også af hensyn til mennesket selv, fordi et sådan makrovæsen, det har jo også nogle forsvarsmekanismer indbygget i sin egen organiske struktur, som i det øjeblik, de bliver aktiveret tilstrækkeligt kraftigt, vil resultere i nogle reaktioner, som mennesket meget vil have sig fravedt og blive underkastet, hvis det vidste, hvad det kom til at handle om. Og dermed hentyder han jo til, at jordklodevæsenet i det øjeblik, disse forsvarsmekanismer bliver aktiveret, vil sætte naturkræfter i gang, som ved deres rasen vil medføre en betydelig reduktion af menneskeheden. Ikke som en hævnagtig mod mennesket, men som en nødvendig reduktion af menneskehedens indflydelse på makrolægemet. Og samtidig som en tilrettevisning af mennesket. Skæbnemæssigt set, ja. Skæbnemæssigt. Jamen også en tilrettevisning på den måde, at man måtte indse, at det gik ikke, at mennesket tyranniserer makrovæsenet på den måde, som det i øjeblikket er tilfældet. Og da man må erkende, at det kun er meget af det, der er blevet forstået af dette budskab, af de signaler, som jordkloden i sig selv udsender, jeg tænker slet ikke her på Martinus' anbefalinger, for de er jo kun kendt af et meget, meget lille fortal, men jordkloden markerer jo selv på utallige måder, at den er gal med hensyn til balanceforholdet. Men det ser jo ikke rigtig ud til, at det er blevet forstået på en sådan måde, at det resulterer i handlinger, der virkelig markant vil lave om på tingene. Og derfor er det min personlige overbevisning, at man må imødese, at der vil komme nogle reaktioner fra makrokosmos af et meget betydeligt omfang. Det er jo også blevet profeteret, ja. Det er jo også blevet profeteret, og når man ser, hvad bare sådan en enkelt lille cyklon, den kan lave i Bangladesh for eksempel, eller hvad et jordskælv kan udrette osv., så skal der som ikke så meget til, før en verdenssamfund bliver bragt i krise af den vej.
Fordi med de ting, der foregår i øjeblikket, som jo trods alt er i en beskeden skala, ja, de er jo så store, at de forskellige internationale hjælpeorganisationer, de er jo ved at løbe tør på ressourcer i deres forsøg på at afhjælpe situationerne. Så der skal ikke meget mere til, før det fremkalder et virkeligt problem. Og hvis man så tager hensyn til, at den menneskelige økonomi, altså de økonomiske systemer, i virkeligheden er nøje forbundet med de økologiske systemer, så vil man jo forstå, at det også vil få meget, meget alvorlige konsekvenser for økonomien, for verdensøkonomien, hvis økologierne begynder at bryde sammen, de økosystemerne bryder sammen. Her i Danmark oplevede vi jo en meget barsk sommer sidste år, som truede med at resultere i en overordentligt dårlig høst i Sønderjylland. Og da der var udsigt til det, nu gik det heldigvis ikke så galt, men på det tidspunkt, hvor det så værst ud, der begyndte man jo at spå, at det ville resultere i en meget betydelig forhøjelse af kommuneskatterne i Sønderjylland, fordi indtægtsgrundlaget, som var knyttet til landbruget, ville reduceres betydeligt, og derfor måtte det nødvendigste hentes ind en anden vej. Og på den måde kan man allerede se, hvordan det økologiske og det økonomiske hænger nøje sammen. Og tænker man sig, at de store, altså at økosystemerne i større stil begynder at bryde sammen, så har det utrolige konsekvenser for verdenssamfundets økonomi, som er så sårbar, at det i sig selv vil have meget betydelige karmamæssige konsekvenser for menneskeheden som helhed. Og hvor man så igen må tilføje, at hvor ubehageligt det end er, så er det fra guddommens side ikke ment som noget som helst andet end en belæring af mennesket om, hvad der skal til for, at det kan leve i harmonisk overensstemmelse med naturen. Og dermed kan man også her tale om en slags mening med noget. For meningen med alle disse ubehageligheder, vi oplever allerede nu, og også det, der kommer, det er jo at undervise mennesket i, hvad der skal til for, at det kan få en lykkelig tilværelse. Og det er, at det tager hensyn til andre end sig selv. At man opgiver den selviske attitude, både i relation til mennesker indbyrdes, i relation til andre levende væsener på menneskets eget niveau, i relation til kroppen, kroppenes indre mikrokosmos, og i relation til det makrokosmos, vi lever i, i første omgang repræsenteret ved jordkloden. Mange profeterede forskellige ting på netop det plan, som vi talte om. Men har Martinus egentlig også givet ligesom luftet nogle tanker og lignende omkring i for eksempel det emne? Men det har han i høj grad. For han siger jo i god overensstemmelse med, hvad der er profeteret i det nye testamente, der siger han jo, at man må forstå, at den verdensorden, der gælder i øjeblikket, og som udmærker sig ved, at det stadigvæk er gældende, at de gode, de græder, de onde ler, denne verdensorden, den vil blive lavet om. Den vil naturen selv tage sig af og få lavet om, gennem det at udsætte menneskeheden for en række påvirkninger af en sådan størrelsesorden og en sådan art, at mennesket simpelthen vil blive tvunget til at ikke alene tale om en ny verdensorden, men også indføre den og introducere den. Og det vil simpelthen ske på en sådan måde, at de, der er de gode i dag og som må græde, de for første gang i hele klodens historie får magten i hænde på en sådan måde, at de også får den indflydelse til rådighed, der skal til, for at de kan få ikke alene etableret en ny verdensorden, men også få den knæsat og konsolideret på en sådan måde, at det er umuligt at tænke sig tilbagefald til det gamle. Og det vil jo gribe ind i politiske systemer, i spørgsmål om militære installationer, i spørgsmål om økonomiske mekanismer osv. osv. Og resultere i netop det kombinerede og afbalancerede produktions- og fordelingssystem, Martinus efterlyste som en forudsætning for et rigtigt menneskerige, altså som selve dets grundlag. Ja, han går endda nogle skridt videre, fordi han taler jo om det som en ret pludselig ting, ikke? Ja, han taler om det som en ret pludselig proces. Nu er alting jo pludseligt, eller mere eller mindre pludseligt. Det er nemlig det, det er nemlig det. Han var jo ikke fortaler for den tanke, at der ville komme en atomkrig i en sådan skala, at det vil føre til jordens undergang eller til Ragnarok i det omfang, som man har talt om med nedfrysning af kloden osv. Hvordan det i praksis ville komme til at forme sig, det har han sådan set ikke udtalt sig om, men det fremgår klart, at det vil være meget belastende for menneskeheden, at det vil være nogle erfaringer så alvorlige, at de vil fremtvinge den ændring i forholdet mellem magt og ret, der i øjeblikket gælder. En sådan ændring, at det virkelig, at man virkelig kan tale om, at en ny verdensorden bliver etableret. Og det skinner jo også igennem, at det er forbundet med et ganske betydeligt mandefald, men et mandefald, der specielt vil ramme den kategori af mennesker, som ville repræsentere en modstand imod denne etablering af den nye verdensorden.
Det hævdede han jo. Det havde man overblik over fra den åndelige verdens side på en sådan måde, at der var taget højde for det nødvendige, at de mennesker, der nødvendigvis skulle overleve, det er dem, der bærer fremtiden i sig, i den forstand, at de har de holdninger og indstillinger, som der skal satses på i den nye verdensorden. Og ved, at det er dem, der får magten i hende, er det også dem, der bliver i stand til at opbygge de institutioner, som i det øjeblik, de er etableret, af sig selv vil udelukke, at man nogensinde vender tilbage til det gamle. Også fordi det dybest set slet ikke vil friste nogen. Fordi det meget hurtigt vil vise sig, at det nye det er langt, langt bedre end det gamle. Og når jeg siger pludseligt, og du siger ja, jo. Nå ja, men altså, man kan sige det på den måde, at han mente jo, at det i hvert fald ville komme i skred her i omkring slutningen af dette århundrede og gå ganske hurtigt, men hvor det så ville have nogle eftervirkninger, der til gengæld ville række for en dels vedkommende betydeligt ind i fremtiden, således at menneskeheden ikke så hurtigt ville få lejlighed til at glemme de belæringer, som livet selv har etableret. Uden at skulle lege profet, så kan man vel sige, at sådan noget som, at hvis et atomkraftværk midt i Frankrig pludselig sprang i luften og ødelagde et område på størrelse med Frankrig, og den vil bare være der de næste mange tusind år, før vi fik helt styr på den, eller 100 år i hvert fald. Det vil jo være et arv, vi ikke sådan lige ville glemme. Ja. Tjernobyl er jo et godt eksempel på noget af den retning. Men det var endda mildt, ikke? Altså, ja, i forhold til det mildt for os, men det er jo ikke mildt for dem, der bor i området. Jamen, jeg det er jo et kæmpe område, der er berørt. Nemlig, ja. Og meget mere end der er sluppet ud. Okay, ja. Ja, det er klart. Så hvis man fik sandheden at vide om det, så ville det allerede være en skrift på væggen, som der var god grund til at tage til efterretning. Ja. Hvis vi nu går et skridt videre og taler om, nu har vi ligesom talt om miljø, vi har talt om kroppen, og vi har talt om lidt om maden, så hvis vi går et skridt videre og kigger på meningen og omvæltningen og målsætningen i at nå frem til kosmisk bevidsthed, så har Martinus i sine værker jo gjort meget ud af kosmisk kemi, altså det med tanken og følelsen. Det har jo ligesom været hans bannervåben, ja, kan man sige. Det er rigtigt på den ene side, men samtidig må man jo så også sige, at han har jo ikke skabt en lærebog i kosmisk kemi. Nej, han har ikke fremlagt en lærebog i kosmisk kemi. Nej, det har han ikke. Den mangler at blive skrevet. Ja. Og det vil være et enormt fremskridt for det arbejde, Martinus har grundlagt, at den bliver skrevet, at der kommer tilstrækkeligt kompetente personer til stede, der kan skrive den. Og det, han mener med kosmisk kemi, ja, det er jo sådan set noget, der i høj grad er beslægtet med det, man kan tale om inden for det, man kalder anvendt psykologi. For det er jo et spørgsmål om, hvordan man agerer og reagerer i de forskellige situationer, man står i. Hvordan man håndterer sit samkvem med andre mennesker. Fordi hele denne vekselvirkning menneskene imellem, og altså først og fremmest menneskene imellem, det er jo, som vi har været inde på tidligere, det er jo et spørgsmål om at kombinere og blande de grundenergier, som er selve skabelsens grundlag og det skabtes grundlag, bevidsthedens grundlag osv. Det er jo et spørgsmål om at blande dem på en mere eller mindre hensigtsmæssig måde. Og den første opgave består selvfølgelig i at sætte sig ind i, hvad der er de enkelte grundenergiers karakteristika, og hvordan man kender dem i sig selv. Men der kan man sige, at det gamle ord også gælder, at et af søkort er at forstå, det andet skib at føre. For der er et meget stort skridt fra at have denne forståelse af de enkelte grundenergiers karakteristika og reaktionsegenskaber, og så til at se dem komme til udtryk i ens egne handlinger og i andres handlinger på en sådan måde, at man kan anvende denne viden, denne teoretiske viden, til fordel for en mere ideel kosmisk kemi for ens eget vedkommende. Det fortælles om Dag Hammarskjöld engang, at han skulle til et meget betydningsfuldt møde og var lidt sent på den. Og han får så hyret en taxa, hvor han sætter chaufføren ind i situationen. Og denne chauffør er en temmelig indesluttet og lukket person, som bliver lidt irriteret over, at han får det pres på sig, at skulle køre hurtigt. Ja, skulle køre hurtigt rent faktisk. Og det går hverken værre eller bedre, end at han får et lille trafikuheld, som selvfølgelig er højst uheldig for Dag Hammarskjöld selv, men som chaufføren reagerer endnu mere bittert og negativt på. Og der fortælles det Hammarskjölds erindringer om den måde, Hammarskjöld taklede denne situation på, ved at vise chaufføren sin allerdybeste deltagelse og forståelse, og på en sådan måde, at han fuldstændig tøvede op og blev neutraliseret med hensyn til denne negativitet, og endte med at gøre alt, hvad han kunne for at hjælpe Hammarskjöld det problem, han havde fået ud af det.
Og det kan man sige, det er sådan et lille eksempel på kosmisk kemi. Et andet er jo det klassiske, hvor Martinus kommer ud fra disse provokatører, der vil have hans guldure. Og hvor han helt frivilligt giver dem dette guldure med henvisning til, at de har måske mere brug for det, end han selv har. Og det, der er pointen i den sag for hans vedkommende, det var jo, at han sagde med den allerstørste venlighed, som om han var glad for at kunne gøre dem den tjeneste. Og resultatet var, at de kort tid efter fortryder på det og anråber ham for at give ham ud og tilbage. Og det kan man sige, det er et andet eksempel på en kosmisk kemi, der virker efter helt andre normer end de reaktioner og reaktionsmønstre, vi er vant til at kende i sådan nogle situationer. Og sådan er der altså et fantastisk felt af muligheder og forskningsmuligheder og anvendelsesmuligheder til rådighed for mennesket i det øjeblik, det ville begynde at interessere sig for det. Men det sker jo først i det øjeblik, mennesket begynder at se på sig selv som en kandidat til livskunst, ser et formål med at træne sig selv i livskunst, at være noget for andre mennesker, og både med det formål virkelig at være noget for andre mennesker, fordi der ligger en tilfredsstillelse i dette, men også fordi, at det ud fra en kosmisk-kemisk betragtning er den eneste virkelig farbare vej til at få et ideelt liv selv, og komme ind i en lykkelig tilstand selv. Og det er meningen med den kosmiske kemi, at sætte mennesket i stand til målbevidst i enhver situation, at frembringe et resultat, som både omgivelserne og en selv kan være tjent med. Du sagde før, at der var faktisk ikke skrevet en kørebog i kosmisk kemi. En lærebog, nej. Martinus har gjort opmærksom på, at der forfindes en kemi, og der er nogle væsker, der blandes og sådan noget lignende, men navnene på de enkelte dele i forhold til, hvor meget den ene og hvor lidt af den anden og så videre, det er vel livskunstens egen belæring? Det er livskunstens egen belæring, men han fremhæver jo mange gange, at en tommelfingerregel, en god og almen gyldig tommelfingerregel, det er at minde sig selv om dette, at hvis man bare holder sig det for øje at behandle andre mennesker, som man ønsker selv at blive behandlet, så har man der en nøgle til de løsninger, som man har brug for. Fordi hvis man tænker på, hvordan man gerne selv vil behandles i den situation eller den situation, så er det ikke så svært at komme frem til, hvad det er, man skal gøre over for de andre, man står overfor. Det er ikke så stort et mysterium. Det er ret enkelt, fordi man er ret sjældent i tvivl om, hvad man gerne selv ville opnå i den og den situation. Og holder man da så det for øje, så ligger der egentlig kun den opgave tilbage at få det til at lykkes i praksis. Altså finde ud af, hvordan kan man så gennemføre det i praksis. Og det kan både være interessant og morsomt og spændende og underholdende og meget andet. Og det er en måde at gribe udforskningen af den kosmiske kemis muligheder an på, konstruktivt forstået på den måde, at man har en gylden rettesnor, som man hele tiden kan vende tilbage til at gå ud fra i sine forsøg og sine eksperimenter. En af Martinus' store fortjenester, og virkelig noget unikt, er jo netop polforvandlingen, altså det seksuelle forvandlingsaspekt, som vi har gennemgået i to udsendelser, ja, i tre faktisk her, i denne serie om Martinus kosmologi, hvor vi jo altså ligesom har set, i hvert fald forhåbentligvis lytteren lidt af den fantastiske logik og sammenhæng, der ligger i det. Og den forvandling, det er jo en forvandling, der også virkelig er startet og i fuld gang netop nu. Og den er jo i sig selv et meget markant udtryk for den frigørelse fra naturens orden, som mennesket er i gang med. Fordi en af bindingerne til naturens orden, det er jo netop også menneskets seksualitet, og den forbindelse, der er mellem seksualiteten og reproduktionsevnen, altså formeringsevnen. Fordi når vi ser på den demografiske eksplosion, som finder sted på jorden, det vil sige befolkningseksplosionen, så kan vi ikke undgå at blive opmærksom på, at der også der er et problem, der skal løses på en eller anden måde. Og det er svært at se, hvordan det skal kunne lade sig gøre, så længe mennesket er konstitueret eller indrettet seksuelt, sådan som det er tilfældet i øjeblikket. Vi har jo set, hvordan man i Kina forgæves har forsøgt at indføre etbarnssystemet som en nødvendighed. Ved tvang, ja. Ved tvang, ja, som en nødvendighed, hvis ikke man omkring år 2020-30 skulle komme i den situation, at man er alene for at få plads til alle kineserne, var nødt til at begynde at æde hinanden, rent ud sagt. Så hvis man tager det som eksponent for det problem, som mennesket står overfor med hensyn til sin evne til at gøre sig mangfoldiggøre sig og gøre sig jorden under dagen, som det i sin tid hedder, så kan man se, at det er til overmål lykkedes, men nu gælder det altså for mennesket om på en eller anden måde at distancere sig fra sin formåen på dette område. Og der er det jo svært at se, hvordan det skal kunne lade sig gøre. Man kan jo for eksempel se det interessante i, at den vestlige civilisationspræg, ja,
Det har ligesom løst sig lidt selv. Det er rigtigt, ja. Og man kan måske forvente, at når mennesker i den østlige og sydlige del af verden kommer ind på nogle af de samme materialistiske, stærkt forankrede baner og tanker, som de jo udviklingsmæssigt også ryger ind i jo, og er fuld fart på ind i, at så opstår måske den bremse automatisk. Det vil jeg også nævne, fordi det er jo en klassisk erfaring, at der hvor den sociale tilstand går op og så hæves, der løses det andet problem mere eller mindre af sig selv. Og det er jo forklaringen på, at vi har det paradoks, at de lande, som dårligt skal tåle befolkningstilvæksten, er genstand for den største befolkningstilvækst af alle. Det er et stort problem. Og det er jo netop de fattige, det er jo fattigdomsområderne. Og det er jo den anden side af sagen, når vi taler om det med produktions- og fordelingssystemet før. At i det øjeblik, man får et sådan system etableret, så får man også automatisk etableret en bremse på den demografiske eksplosion, og dermed det problem, der der foreligger. Men naturen har så samtidig etableret en helt anden løsning på det, og det er jo den, der følger i kølvandet på menneskets polforvandling. Vi har været inde på denne polforvandling og har set, at den viser sig ved, at der vokser et anlæg frem i alle mennesker. Man kan sige, at hvert menneske er kendetegnet ved et bestemt køn, og så har det modsatte køn i sig i en mere eller mindre latent tilstand. Og dette modsatte køn, som mennesket har i sig, det vil på et personlighedsplan, ikke fysisk, organisk, men på et personlighedsplan, vokse sig stærkere og stærkere, vokse frem til en afbalanceret og jævnbyrdigt forhold med det køn, man primært repræsenterer. Og det er i sig selv et led i den forvandling af mennesket, der muliggør den kosmiske bevidsthedsindtræden. Fordi kosmisk bevidsthed og dermed rådighed over intuition forudsætter jo utrygtigt, at begge disse poler, altså begge kønspræne, er til stede i et afbalanceret forhold på personlighedsplanet, ikke på det fysiske plan. Men tilhånden som denne polforvandling finder sted, så vil det, netop fordi det er på et personlighedsplan, der taler om det, så vil det også medføre en reduktion af den kønsstruktur, af det kønspræg, som kendetegner mennesket i dag. Og i kølvandet på dette vil selvfølgelig følge en nedsat evne til at fuldbyrde reproduktionen på det grundlag, hvorved altså en anden måde at inkarnere på bliver aktuelt. Det har vi også været inde på tidligere, jeg nævner det bare lige i parentes. Men det primære, det er jo, at på den måde løser naturen af sig selv den anden binding til naturens orden, som eksisterer i form af koblingen mellem menneskets seksualitet og så dets formeringsevne. Fordi meningen med seksualiteten rent kosmisk, det er at give mennesket lejlighed til at opleve det højeste behag, der overhovedet lader sig gøre i tilværelsen. Det er den primære hensigt med det, men netop fordi den er så attraktiv og vigtig, så er den blevet spændt for den vogn, der hedder nødvendigheden af, at mennesket reproducerer sig, sådan at mennesket ikke kan frigøre sig fra denne nødvendighed ud fra et behagelighedshensyn. Fordi det at have børn og afkomme, det er jo også forbundet med både pligter, opgaver og anstrengelser, som mange vil finde på at unddrage sig, hvis ikke de var lænket til det igennem koblingen mellem køn og så mellem seksualitet og formering. Men nu denne kosmiske kemiker, det er det nye seksuelle væsen. Hele denne blandingsforhold af livserfaringer og nye evner og udsyn, ikke mindst, det rystes sammen til den rigtige cocktail, så er vi jo ved at være derhen, hvor målet, intuitionen, bryder igennem. Og nu har vi talt om, at der var jo flere forskellige former for filosofer og grundlæggere af retninger og tankebaner og lignende, som har haft kosmiske glimt. Måske var det lige på sin plads her at tale en lille smule om selve intuitionens, skal vi sige, billede, altså billedet af selve intuitionen, en karakteristik af intuitionen. Vi har talt om den som en gennemgribende sanseevne, men der er nogle forvarsler til den intuition, som mennesket netop inden for den mål, som vi står overfor, som vi nu ligesom er ved at klarlægge her i den udsendelse, at der jo, kan jo godt komme nogle forvarsler. Vi har også talt om, at nogle af lavpsykiske evner vil bryde igennem. Ikke? Yeah. Men der er jo noget, der hedder kosmiske glimt. Ja, kosmiske glimt. Ja, som vil nok er det, der er måske tættest inden for rækkevidde af den menneskehed, hvor vi, altså for os lige nu, kan man sige. Ja, jo. Martinus taler jo om kosmiske glimt som kortvarige, momentane øjeblikke, hvor intuitionen hos et eller andet menneske pludselig bryder igennem og forlener dette menneske med kosmisk sansedygtighed i et ganske kort øjeblik eller i kortere tid.
hvor efter så evnen igen klinger bort og efterlader mennesket med denne erfaring rigere og med en viden om, at man kan åbenbart komme til viden på en helt anden måde, end det har været vant til hidtil. Men samtidig i erkendelsen af, at denne evne er altså ligesom mirakuløst forsvundet igen, som den kom til stede. Og Martinus forklarer det jo på den måde, at den kosmiske bevidsthed, den er jo knyttet til en organisk struktur, som er under udvikling i mennesket her og nu, og er mere eller mindre langt fremme mod det mål, hvor den er så moden, at den kan bære en dagsbevidst intuitionsvirksomhed. Det er en tilvækst til hjernestrukturen, det drejer sig om. Og efterhånden som det enkelte menneske nærmer sig det stadium, hvor intuitionen rent faktisk kan bryde ind, og altså hvor dette organ kan begynde at varetage en dagsbevidst omsætning af intuitionsenergi, kan det ske, at intuitionen i ubevogtede øjeblikke, hvor væsenet er i en særlig harmonisk eller afspændt eller afslappet tilstand, der kan intuitionen pludselig uformodet bryde igennem og virke igennem dette organ i ganske kort lille stykke tid og give vedkommende en erfaring for, hvordan denne grundenergi den virker i bevidste sammenhængen. Og det er altså simpelthen et udtryk for, at organet er ved at være moden til at kunne bære intuitionen, men er altså ikke modent nok til at kunne fastholde intuitionen i de tilfælde, hvor den lige pludselig får mulighed for at bryde igennem. Det er derfor, den klinger bort igen. Det er fordi, det er tegn på, at organet er trods alt ikke modent nok endnu til at bære det permanent. Men det er et varsel om, at den tid ikke er fjern, hvor det rent faktisk vil ske. Og på den måde er intuitionsglimten, eller de kosmiske glimt, det er ligesom søluften i nærheden af havet. Altså der varsler om, at nu er man ved at være i nærheden af det mål, som er det sande mål for den evolution, mennesket befinder sig i. Og som også er det sande mål for den evolution, dyrene og planterne befinder sig i. For der gælder for dem det samme mål, som der gælder for mennesket. Og men de er tilbage på det yngre stadie i denne udvikling, end mennesket er. At de skal føres frem til et fuldbyrdet fosterforløb, hvor de også kan få kosmisk bevidsthed. Mange mennesker sammenligner jo det vi kunne kalde meditative eller positive glimt i deres dagligdag med intuitionsglimt. Og der skal man måske nok gøre sig klart, at det er jo meget mere gennemgribende sådan et intuitionsglimt end sådan en lille lysoplevelse, sådan en lille pust af noget, hvor man siger, det var vel nok rart. Det er jo selvfølgelig svært at dømme om, hvad andre mennesker har oplevet. Det der karakteriserer intuitionsoplevelserne, det er jo, at vedkommende pludselig får indblik i en anden virkelighed, end den, det normalt er bekendt med. Og får indblik i denne virkelighed som noget, der er selve grundlaget for den virkelighed, det allerede i forvejen kender. Og hvor det helt karakteristiske ved denne virkelighed, det er, at den repræsenterer Gud. Det er det guddommelige væsen, man oplever et eller andet aspekt af, fordi i og med, at det utrygtigt kun er et glimt, det drejer sig om, så ved man jo ikke, hvad det er for et område af guddom, lommelygten er rettet imod i det øjeblik, den tænder. Så om det er halen, eller hornen, eller kloven, eller det, hvad det er af kamelen, man ser, det er jo ikke til at vide på forhånd. Men det, man ser, det ved man i hvert fald, det er til, og det er en del af guddommen, og det kan man udtale sig om med stor sikkerhed. Det hører jo også til de kosmiske glimt, rent klassisk eller rent typisk, at de giver personen viden om vedkommendes egen udødelighed, og der er en åndelig verden til, som ikke lader sig diskutere, og altså netop dette, at Gud er til. Det er sådan set de tre vigtigste træk ved de kosmiske glimt. Det er det, de kosmiske glimt erfaringsmæssigt først og fremmest drejer sig om. Og det er jo ikke så sært, fordi det er jo de grundlæggende spørgsmål, der bliver løst for væsenet. Kunne Martinus nogle gange hjælpe nogle mennesker, som havde haft kosmiske glimt, til ligesom at finde deres ben igen? Var han udsat for det nogle sådan påvirkninger? Det er jeg ikke bekendt med. Nå, det er du ikke bekendt med. Nå, men det kunne godt være, han... Han har jo hjulpet mennesker, der har forsøgt sig med meditationsteknikker, det har jeg været inde på før, og som har fået så frigjort åndelige kræfter, som de ikke har kunnet styre. Om der har været tale om kosmiske glimt eller hvad, det ved jeg ikke noget om, fordi han var jo diskret med sådan noget, altså det bragte han jo ikke videre. Men altså kosmiske glimt, det er ikke sådan noget almindeligt. Det er nogle andre kræfter, de får i gang, end dem, der giver anledning til kosmisk indsigt. Så, men altså, det ved jeg ikke noget om. Nej, det er ikke helt specielt, hvad det her handlede om. Hvis vi nu skal opsummere hele den tankegang, som vi har været inde på her, meningen med livet, meningen med, skal vi sige, den allermest
tætte periode i fremtiden for os, så må vi sige, at det er jo et fantastisk omvæltning, der ligger foran os. Ja, det er simpelthen skabelsen af et nyt naturrige på jorden, der kan stilles ved siden af de tre, vi har i forvejen, nemlig dyreriget, som vi selv tilhører i øjeblikket, planteriget og mineralriget. Disse tre riger vil blive suppleret med et helt nyt rige, nemlig det, Martinus kalder det rigtige menneskerige. Og dette rige, det vil blive skabt af det jordiske menneske her nu, når det har fuldbyrdet den udvikling, det er inde i. Og der må man forstå, at mennesket til den tid, det er så forskelligt fra det, det er nu, at det tåler sammenligning med den forskel, der er mellem dyret og planten, og mellem planten og mineralet. Så det er en meget, meget radikal omstilling og forandring og forvandling af mennesket, der finder sted. Og ved at mærke, ikke ude i en meget, meget fjern fremtid, men i løbet af allerhøjst 3.000 år. Fordi Martinus hævder jo, at dette rigtige menneskerige, det vil være grundlagt i løbet af 3.000 år. Der vil en meget, meget stor del af menneskeheden have fået rådighed over intuition og dermed fået kosmisk bevidsthed. Og i og med, at det sker, så træder den proces i gang, som i løbet af meget kort tid også fuldbyrder den organiske forvandling af mennesket, som får det til at fremtræde som det rigtige menneske. Og det vil sige et menneske, der er i stand til at opløse og gendanne sin organisme, sådan som det passer det, så det kan træde ud af den fysiske verden og ind i den åndelige og tilbage igen, helt som det selv har lyst til det. Og det er jo en færdighed, som vi ikke alene ikke selv har, men som langt mindre dyrene har. Og alene i den, plus det, at man er bevidst i Guds eksistens, alene de to ting er nok til at markere mennesket som et væsen, der er lige så forskelligt fra dyret, som dyret er forskelligt fra planten. Og hvad der vil komme til yderligere at markere det, det er jo det enorme herredømme, mennesket vil få over materien, som det vil kunne håndtere med sine tanker og viljeføringer, materialisere og dematerialisere helt som det passer det. Og indtil da måske, bare inden for de kommende par hundrede år, en voldsom moralsk omvæltning og en helt anden måde at betragte liv jo, jo. På, og en helt anden jo, jo. Måde at betragte hinanden ja, på, ja. Og en helt anden måde at betragte ja, ja. Økonomi og kultur og politik. Og... Fordi den tid, som Marcinus har sat af i det, han siger, det vil maksimalt tage 3.000 år. Den tid, den er sat af til at skulle danne plads for det tilløb til det rigtige menneskerige, som der taler om. Mennesket kan jo ikke fra det ene øjeblik til det næste, det andet, det rigtige menneske. Der er en tilløbsfase, og det er denne tilløbsfase, den vil strække sig fra det øjeblik, denne verdensomvæltning, han har forudset, vil komme og skabe en ny verdensorden. Fra det øjeblik, denne verdensomvæltning har fuldbyrdet sig, og så 3.000 år frem, det er den periode, der er sat af til, at mennesket kan tage tilløb til at forvandle sig så radikalt, som der er tale om, for det rigtige menneske. Og han gav ikke sådan decideret farver og form på den verdensomvæltning, som man kunne sætte fingre på. Nej, det gjorde han ikke, fordi det lå ham jo fjernet ville skræmme mennesker, men han lød, han lød ingen i tvivl om, at det var virkelig en verdensomvæltning. Altså, der er helt bare i pagt med det, Jesus har sagt om det samme spørgsmål, at himmel og jord vil forgå, men mine ord vil ingen onde forgå. Men han får jo altså til, at samtidig med, at himmel og jord vil forgå, så vil der opstå en ny himmel og en ny jord. Ja, fordi det er jo forstået faktisk... på den måde, at jordklodet emet vil jo ikke gå til, men den verdensorden, der præger hele klodens liv, den vil fuldstændig gå til grunde og blive lavet. Økonomien og militæret og ja, hele det. Ja, alt. Alle de magtinstitutioner, vi har i dag, som mere eller mindre knægter retten, og retfærdigheden, det vil blive fuldstændig ødelagt og destrueret og kompromitteret på en sådan måde, at det kan slet ikke gendannes. Og himlen er så udtryk for? Det er den nye bevidsthed, mennesket vil få. Den nye tankeverden, hele det nye sæt intentioner og måder at føle på, og de nye målsætninger herunder, at mennesket ser sig selv som kandidat til livskunst, til at mestre livskunst suverænt. Det er den nye himmel. Der er måske nogen, der ligefrem ville kalde ham en dommedagsprofet. Jamen, det var han jo netop ikke, fordi han var jo netop meget tilbageholdende med at udtale sig om, hvordan det ville komme til at gå til i praksis. Han nøjes bare med at sige, at der vil ske en omvæltning af meget betydeligt omfang og af meget dybgående karakter, som der som sin pointe vil have dette, at en fuldstændig ny verdensorden bliver etableret. En verdensorden, der vil afløse den nugældende, ikke mindst på den måde, at det ikke længere gælder, at det er de gode, der græder, og de onde, der lærer.
Det vil snarere være sådan, at de, både de gode og de onde lærer, fordi den nye verdensorden, den er en så vidunderlig karakter, når den bliver etableret, at alle vil se deres fordele ved den. Så selv de onde, der i dag, hvis de kunne, vil sætte sig imod den så meget de overhovedet kunne, de vil til den tid erkende, at det er også i deres interesse, at den bliver etableret. Fordi prisen for at have magt og indflydelse og en masse materielle ting til rådighed i dag, det er mere eller mindre tabet af menneskets egen sjæl. Og det er det dyrebareste, mennesket har, og i det øjeblik, mennesket kan vinde sin sjæl og samtidig alligevel leve et fornuftigt liv, hvor alle livsfornødenheder bliver tilgodeset, det er dog en langt mere favorabel position og situation at være i, end den, der i øjeblikket gælder for selv de mest velbjergede. Fordi det gælder jo også i masser af tilfælde, hvis ikke næsten alle tilfælde, at de dybest set er mere eller mindre ulykkelige, og ikke rigtig ved, hvad de skal med sig selv. Fordi når ikke de har nogen økonomiske bekymringer længere, eller nogen materielle bekymringer længere, og ikke nogen materielle ønsker virkelig, fordi de kan få alt, hvad de peger på, jamen så forsvinder meningen med tilværelsen, den rest af en smule mening, der overhovedet kunne være tale om, for det er jo at tilgodese selvopholdelsesdriften, og kæmpe for at komme i besiddelse af dit og dat og så videre. Og når det er nået, hvad skal man så? Så går det som i Olsenbanden-filmen, den af filmene, hvor Olsenbanden om sider er brudt igennem og har fået kuppet til at lykkes, og fået pengene ud af landet og ned til Tenerife, eller hvor det er. Okay. Og ja, akkurat. Og hvad er det så, man ser? Ja, det er, at de ligger og flyder på en luftmadras og ender med at kede sig, så gudsjammerne, at de ikke ved, hvad de skal tage sig til. Og det resulterer så i, at de bryder op fra denne paradistilværelse for at vende tilbage til det gamle land i forsøget på at finde frem til et nyt projekt, et nyt kup, de kan beskæftige sig med. Og på den måde kan man sige, at denne Olsenbanden-film og serien af dem er en eksemplificering på paradismyten. Ikke? Hvor det ender med, at man har det hele, og man kan ikke værdsætte noget som helst mere, og man overgår ikke med det der dybest set, og længes efter en modsætning til det, også selvom det skal være ringere end det, man er i. Det er, ser vi eksemplificeret i Olsenbanden-filmen. Og den er jo eksponent for en masse menneskers situation, ikke mindst i de velbjergede situationer. I alle tilfælde gælder det jo netop for dette at være velbjerget, at det har sin pris, og prisen den er jo i overensstemmelse med det, Jesus anbefalede den rige unge mand, der kom til ham og spurgte, hvad han skulle gøre for at vinde Guds rige, fordi han overholdt jo alle budene og lovene osv., så han kunne ikke rigtig selv få øje på mere og gøre ved det. Og så anbefaler Jesus ham det eneste, han ikke var i stand til, nemlig at give alt, hvad han ejede til de fattige. I denne udsendelsesrække har vi jo beskæftiget os ret så meget med evigheden. Det kan vi vist roligt sige uden at lyve. Men der er en ting, som vi må med bedrøvelse fortælle lytterne, og det er, at denne her serie, den varer altså ikke evigt. De lytter faktisk til den sidste udsendelse i serien her af Martinus Kosmologi. Så vi skal nå frem til ligesom at prøve at afrunde det billede, som Martinus har givet, og vi har netop forsøgt jo at afrunde det ved at kigge på nogle af de ting, der fører frem til delmål, netop det mål, som I ligger inden for vores rækkevidde, og som vi snart skal etablere forbindelse med, nemlig en større direkte forbindelse med det levende verdensalt igennem vores forståelse, vores følelser, og sidst, men ikke mindst, igennem vores egen sanse evne via intuitionen. Så det er også tid til at bruge det sidste stykke tid af den her udsendelse til at prøve at kigge lidt nærmere på praktiske ting. Det er jo sådan, at hvis man har lyttet til denne udsendelsesrække her, ja, så har man sikkert hørt en masse mærkelige ting, som man måske godt kunne tænke sig at dykke lidt dybere ned i. Og det kan man jo gøre på mange måder. Man kan jo gøre det på kurser, på foredrag og på forskellige former for litteratur. Og det vil vi prøve at tale en lille smule om, samtidig med at vi ligesom vil tale lidt om, hvad der sådan er sket i det, som Martinus kaldte sin sag. Hvorfor kaldte Martinus det egentlig sin sag? Hvad skulle det betyde? Jamen altså, dermed mente han jo den opgave, han havde påtaget sig, som han følte, at han havde fået pålagt af forsynet. Og som jo til at begynde med bare var et spørgsmål om hans egen personlige aktivitet, men som jo så hen ad vejen udviklede sig til også at omfatte andre mennesker, der jo så spillede rollen som medarbejder, og hvor man jo så kom ind i sådan et medarbejderfællesskab, og i erkendelse af et fælles mål, og så videre der, og tilsammen
gav det jo så andet end til, at man så talte om, om en sag. Men det er jo farligt, må man så sige, fordi allerede i det ligger der jo kimen til det mulige i at begynde på noget kultisk. Og det var jo helt imod Martinus' egen ånd og natur, fordi han ønskede jo trygtigt ikke, at der skulle opstå nogen som helst form for lukkethed omkring hans arbejde, herunder foreningsdannelser og medlemskort osv. osv. Han ønskede, at det skulle være et studium, der var frit tilgængeligt for alle mennesker, i og med, at det primære, det var hans værker og bøger, som jo var tilgængelige for enhver, der interesserede sig for dem. Men så der skal ikke lægges mere i dette ordsag, end at det var den, altså det synonym med ordet opgave, at det drejede sig om at videreføre fuldbyrd den opgave, han havde påtaget sig. Nu har vi jo hørt lidt om, hvordan Martinus var ude i en masse problemer i starten med økonomi, og, men man kan jo sige, at sagen, hvis vi nu bruger det udtryk, sagen fik alligevel sin opblomstring på nogle bestemte tidspunkter, og sådan måske noget af det, hvad man kunne kalde en neddrosling igen. Jeg ved ikke helt præcis, hvad... Altså jeg tænker på, at der var et tidspunkt på et andet tidspunkt end lige nu, hvor der var meget større aktivitetsniveau, end der umiddelbart synes at være lige nu. Ja, det kan måske nok siges. Og hvornår skal vi så tilbage? Mens Martinus selv levede, der var han jo den drivende kraft bag hele sagens virksomhed. Ja. Og det var han jo dels ved sit eget personlige arbejde, og dels ved de impulser, han gav fra sig, som, altså med retning mod de medarbejdere, han efterhånden havde knyttet til dette arbejde. Og han foretog også en række rejser rundt omkring i verden for at skabe interesse for dette arbejde, eller rettere sagt snarere for at informere om dets eksistens, fordi dybest set, så var han jo ikke ude på at skabe, nødvendigvis at skabe interesse for hans arbejde. Han var ude på at informere om, at det eksisterede, ud fra devisen, at hvis det har interesse, så kan man jo tage det, og har det ikke interesse, så kan man bare lade det ligge. Fordi han forstod jo sit eget arbejde på den måde, at det var en håndsrækning til de mennesker, der var kommet dertil i deres udvikling, at de havde brug for det. Hvorimod det absolut ikke havde drejet sig til mennesker, der ikke havde brug for det, og dem skulle det på ingen måde pånødes, hverken direkte eller indirekte. Så det, han ønskede, det var jo bare at informere om, at det fandtes, og hvad karakter det havde, og så var det jo så op til folk selv at finde ud af, om det var noget for dem. Hvis vi skal sige, at lytteren måske var mere interesseret i at høre lidt om Martinus selv. Nu har vi jo talt om, vi har kommet nogle eksemplarer af hans udtalelser og forskellige ting og sager. Så er det nok meget klogt at tage fat i den bog, vi har liggende her, som handler... Ja, om det Martinus selv har. Ja, det er jo slags selvportræt, kan man sige. Altså, der er jo findes en bog, hvor Martinus' fremstilling af sit eget liv er optaget. Og det er en bog, der kom til på den måde, at der på et tidspunkt blev lavet en række båndoptagelser, hvor han fortalte løst og fast om sit liv lige fra den spædeste barndom, han kunne huske, og så frem til den, så at sige, den dato, hvor disse optagelser blev til. Kan du huske nogenlunde, hvornår det var? Ja, jeg mener, det var i... Midt i 60'erne. Ja. Midt i 60'erne. Det står før, hvis nok i bogen et eller andet sted. Ja. Men det var jo redaktøren for Kryds og Tværs-bladet, Sam Singersen, der tog initiativet til hele det projekt, og som senere har bekostet hele arbejdet omkring omskrivningen af båndene til denne bogudgave. Ja. Og det er jo i manges øjne en særdeles interessant bog, hvor Martinus løst og fast fortæller om sig selv og sit miljø under opvæksten og så videre, og sine åndelige oplevelser, og hvordan sagens arbejde og udvikling har formet sig set fra hans eget udsigtspunkt. Det er meget sjovt, for jeg har faktisk hørt mennesker, som er kommet til at interessere sig for Martinus' kosmologi ved at have læst bogen, som jo altså hedder Martinus' erindringer. Ja, det kan jeg godt forestille mig. Det er meget skægt, ikke? Jo, det er... For der er mange mennesker, der interesserer sig for at læse andres erindringsbøger og lignende. Ja, netop. Og har så synes, at denne person jo altså synes at være tilstrækkeligt mærkelig og interessant. Ja, ja. At, hvad er det så dog egentlig, han har lavet, når det så kommer til stykker? Netop. Ja. Det er jo normalt ikke en indfaldsvinkel, som folk kommer ind af, men der er altså også nogen, der er kommet ind. Der er ganske mange, tror jeg nok, man må sige i dag. Det er meget sjovt at se, at det kunne lade sig gøre. Ja. Men altså, fordi der er jo så mange, der har hørt navnet Martinus og hørt en lille bitte smule om det, men hvad det egentlig står for, det ved de ikke rigtigt. Ja. Og så har det været en kærkommen lejlighed at sætte sig ind i det, at en sådan bog kommer til stede.
Hvis vi nu skulle starte et sted med at tale om litteratur, så ville det jo være meget naturligt at starte med Martinus egen litteratur. Jo, det er klart. Hans første bog kom jo ud i 1932. Ja. Det var første bind af livets bog, som han kaldte det. Ja. Der kan vel siges noget helt specielt omkring den bog, ikke? Fordi den er jo den første efter, han har haft sin oplevelse. Og det synes jeg vel egentlig, når man læser den, den bærer præg af. Hvad er din mening? Jo, det synes jeg i meget høj grad. Nu knytter sig jo den historie til første bind af livets bog, at den er skrevet om en 5-6-7 gange. For da Martinus tog fat på at skrive den, der var han jo meget tæt på de oplevelser, som var starten på det hele, og hans bevidsthed var i den grad aktiveret på disse områder. Og hvad skal man sige, den intellektualitet, som var blevet vækket til live, gav sig blandt andet også udtryk i en evne til at koncentrere sig så enormt, at da han begyndte at skrive disse ting, der resulterede det i sætninger på flere siders længde. Og det, ingen kommaer og ingen punktummer. Jo, det var der selvfølgelig. Nå, der er ingen punktummer, men ja. Ja. Og det, da gode venner kom til at læse, det blev det hurtigt klart, og det var ikke for hver mand at læse og forstå, at der var brug for en redaktion af det. Det gjorde man så Martinus opmærksom på, og så ud fra de vink, han fik der, prøvede han så at skrive den om, og det har han så gjort, efter hvad jeg har fået fortalt, i hvert fald 5 gange, hvis ikke 6 eller 7 gange. Så det resultat, vi har i dag, det er det 5., det 6. eller det 7. Og den første bindet, den former sig ligesom en slags overture til hele det hovedværk, som hedder Livets Bog. Nu er der jo sket det senere hen, at Martinus sammenfattede hele sin samlede produktion af bøger i headlineren eller hovedbetegnelsen, det tredje testamente. Og det gjorde han jo, fordi han følte, at det arbejde, han havde lavet, det var en fortsættelse af det arbejde, Kristus havde lavet. Samtidig måtte han jo også erkende over for sig selv, at udgangspunktet for hele hans arbejde, det var jo en Kristus-vision, hvor han igennem denne vision blev klar over, at han ville komme til at få en opgave, der skulle bestå i at kaste lys over en række mysterier på menneskene, og som ville skabe et åndeligt og moralsk løft på kloden, som var i pagt med det, som Kristus havde givet anledning til. Og det var ret sent i hans levetid. Ja, at han valgte den headliner der. Ja, ja. Det er helt rigtigt. Men selve forståelsen af hans arbejde, den har han jo haft hele tiden, selvfølgelig. Man kan sige, at det var måske lidt passende at vente med det sådan det lige til jeg sidste øjeblik. Det synes jeg var passende, og for mange var det overraskende, at han overhovedet gjorde det, fordi man ligesom så en slags provokation i det. Men, og jeg var også selv lidt tvivlende over for det i begyndelsen. Men jeg tror nok, at man på længere sigt må sige, at det er et helt rigtigt skridt, han har taget der. Fordi det jo blandt andet viser, hvordan han selv opfattede sit arbejde, og det, hvilken vinkel det skulle ses under. Og jeg tror nok, at den dag, man almindeligt forstår det der arbejdes indhold og betydning, at der vil der være almindelig enighed om, at det ikke er nogen helt forkert titel. Hmm. Men han skrev jo også nogle andre ting. For uden livets bog. Men hvis vi lige opholder os ved første bind af livets bog, der kom i 32, så kan man sige, at det er ligesom en overture til hele hovedværket, på den måde, at det rummer i sammentrængt form hovedfaciterne og hovedrisene for hele det verdensbillede, han har opstillet. Således at de bind, der har fulgt efter, og det er jo 6 bind i alt, sådan at hovedværket består af 7 bind, at det er mere uddybende forklaringer af tingene, samtidig med, at der så også kommer helt nye ting ind på banen. Så hovedværket Livets Bog, det består altså af 7 bind. En overture og så nogle satser. Netop, ja. Akkurat. Ja. Akkurat. Det er selvfølgelig en stor mundfuld for mange mennesker at starte på, fordi det er mange sider. Det er mange sider, og men de er sat med en meget stor skrift og med temmelig stor linjeafstand, hvilket jo letter læsebarheden i hvert fald. Ja, det men det er jo nyt stof for de allerfleste mennesker, og som sådan, så stiller det også visse krav. Martinus lavede jo nogle små artikler, som senere er udgivet i små bøger. Og, ja, dels det, og dels holdt han også en række foredrag, som også for en dels vedkommende er udgivet som bøger. Og jeg sidder her med en lang liste med en masse navne. Menneskehedens skæbne, påske, hvad er sandhed omkring min missionsfødsel og så fremdeles. Og der er vist nogle 20 i alt, som er udgivet. De er jo alle sammen udgivet på Borgens Forlag, skal jeg lige nævne. Ja.
Der er nok nogen, der opfatter disse små bøger som indfaldsvinkler, altså nemmere at gå i gang med, og så lige læse lidt i dem, og så derfor blive mere interesseret i Martinus' større værker. Jo, det er rigtigt, og det, sådan kan man også se på dem. På Martinus' egen side, der er de jo tænkt som specialbehandlinger af forskellige emner, der er taget ud af hele kosmologiens sammenhæng, eller helhed. Og det er så meget mere som en del af bøgerne, de er jo blevet til på den måde, at de er udviklet fra foredrag Martinus har holdt, som er blevet optaget på bånd, og så skrevet af, og så bearbejdet og lavet til bogform. Ja. Og i foredragene, der tog Martinus jo ofte specielle emner op til behandling, set i lyset af kosmologien, af det virkelighedsbillede, kosmologien tegner. Ja, for selvom vi nu er i gang med hans litteratur, så... Altså et godt eksempel på det er for eksempel Bøndens Mysterium, ikke? Ja. Juleevangeliet, menneskehedens skæbne og så videre. Mellem to verdensepoker. Og hvor er det, ja. Kulturens skabelse. Og vejen til indvielse. Ja. Selvom vi nu taler meget om hans litteratur, som han jo lægger mest vægt på, så har han jo også holdt nogle foredrag, som ikke er skrevet ned, og som stadigvæk kan høres lidt, ikke? Der er noget med, at der findes en del på instituttet, på Martinus Institut, der findes nogle bånd, ja, som ikke alle sammen har skrevet af, men hvor man altså har mulighed for at høre det, når man deltager i noget undervisning, for eksempel. Og sådan noget. Jeg tror, at i hvert fald alle de foredrag, der Martinus har holdt på sit eget institut, jeg mener, de er optaget på bånd alle sammen. Ja. Men han rejste også rundt i land og rige, og også i udlandet på Island har han jo været mindst 5 gange. Indien, Japan. Ja, Indien og Japan og forskellige andre steder. Og de er jo ikke optaget de foredrag, der er holdt der. Det er klart. Hvis vi nu skal gå lidt videre, så har vi altså de 7 ben. Vi har de mange 20 små bøger her. Ja, jeg tror, der er 8-29. Med 8-29, ja. Og så var det ligesom om, at der var et behov for at skrive en særlig bog om en god måde ligesom at forklare det hele på i løbet af en bog. Og så kom logik ind i billedet. Nå ja, det er logik, ja. Jo, men den kom jo som en konsekvens af, at det ret hurtigt viste sig, at de fleste knækkede halsen, eller mange knækkede halsen på at læse livets bog, altså hovedværket. Ja. Og så forsøgte Martinus at skrive, og så tog han fat på at skrive en introduktion til hovedværket, altså en indføring til hovedværket. Og det er den bog, der har titlen Logik i dag. Ja. Var det en stor succes? Altså, var det en større succes, end hvis folk skulle begynde? Ja, altså, det var der i hvert fald sådan, at det var der væsentligt flere mennesker, der forstod det der. Ja. Og på den måde fyldte bogen også sin plads ud. Så som? Som en indføring. Som en indføring til lytterne, hvis man vil indføre os mere. Et trin på trappen. Ja, et trin på trappen, ja. Så er logik fint. Og så kom der så en speciel bog. Nemlig Bisættelsen. Ja, den kom jo på et senere tidspunkt, og den kom jo egentlig som en konsekvens af, at Martinus følte sig foranlediget til at tage afstand fra den bisættelsesform, vi kalder ligbrænding. Ja. Og det er jo igen fordi, at han med sin forståelse af det mikrokosmos, der er i det afsjælede legeme, og som for en dels vedkommende stadigvæk er belivet på sit eget niveau, der indså han jo, at det var et voldsomt overgreb mod disse mikrovæsener, at udsætte dem for konsekvenserne af en ligbrænding. Ja. Og det var jo det, der førte frem til, at han så anbefaler denne udtørringsproces i stedet for som det ideelle. Og som vi har været lidt inde på. Netop, ja. Og for ikke det skal være tomme påstand i luften, så har han så suppleret disse anbefalinger med en lang række analyser omkring mikrokosmos osv. Sidst men ikke mindst, så er der jo også nogle bøger, som mange vel egentlig starter med, men som egentlig er jo et koncentrat, dog med en lille hjælpende hold, nemlig symbolbøgerne. I meget høj grad, ja. Ja. Og der har vi jo i en tidligere udsendelse beskrevet, hvordan disse symboler ligesom blev startet op, og du har også fortalt om den skitsebog, du har, hvor man kan se de første tegninger, Martinus prøvede. Men der foreligger jo 3 symbolbøger, og der er så vidt meget bekendt en nummer 4 på vej, som hver for sig er vældig koncentreret, men som ved hjælp af symbolerne gør det nemmere og mere overskueligt at forstå nogle af hans idégrundlag. Symbolerne er jo en meget væsentlig side af hans produktion, fordi de gør det muligt for øjet ligesom at få overblik over de mange forskellige idéer, principper, tanker og ting, som han fremlægger i sine tekster. Og der er symbolerne altså en vældig hjælp, fordi de fungerer som en slags åndelig landkort over de åndelige terræner, som han beskriver i sine tekster. Sådan at man ligesom kan få klart for sig på en visionær måde, hvordan tingene egentlig hænger sammen. Man kan også sige, at det er sådan en slags kosmiske mindmaps,
som gør det muligt at fastholde et bestemt sæt idéer på en lettere måde, end når man skal læse det linje for linje. Og disse symboler har Martinus jo lavet omkring 100 stykker af, og tog på et tidspunkt fat på så at forklare dem med egne tekster i det værk, der hedder Det Evige Verdensbillede i dag, og som altså også kaldes symbolværket. Der tog han jo fat på at forklare dem, og denne proces den udviklede sig til, at Martinus ligesom i sammentrængt form samtidig fremstillede verdensbilledet igen. Og derved har man det, du kalder en koncentreret introduktion til verdensbilledet, der er suppleret af symbolerne og den meget omfattende symbolforklaring, som er knyttet til det. Og netop på den måde er det for mange eller en del mennesker blevet en nemmere indgang til at forstå hans verdensbillede end hovedværket Livets Bog. Fordi der er noget for øjet på to forskellige måder. Nu er det jo ikke 100 symboler, der er frigivet. Nej, desværre, han nåede jo ikke at få dem alle sammen forklaret. Og jeg har hørt noget om, at man agter at holde de symboler tilbage, som han ikke selv har forklaret. Fordi man mener jo, at den eneste, der kan give en autentisk forklaring på dem, det er Martinus selv, da han jo har forladt denne verden, så kan man ikke regne med, at der findes en autentisk forklaring til dem. Og derfor så ønsker man i hvert fald indtil videre at holde dem tilbage fra offentligheden. Men det kan jo godt være, at når vi ser mennesker komme til syne med kosmiske glimt og begyndende kosmisk bevidsthed, at der der vil vise sig en mulighed for at få dem forklaret ja. På en måde, så de igen kan komme frem. For det er jo cirka 30 stykker eller sådan noget lignende, ja. Par 30, der ja. Er tilgængelige ja. Med forklaring. Ja, netop. Så det er jo ret mange, der faktisk ja. Ligger. Ja, det er det faktisk. Ja. Det er det. Man kan også købe disse symboler både i papirudgave og i Dias udgave på Martinus Institut, ja, ja. Hvis man er interesseret i det. Vi skal i slutningen af udsendelsen lige nævne de telefonnumre og de forlag, som ligger til grund for bøger og hvor man kan købe det og lignende. Se, vi kan jo ikke undgå, når vi nu taler om Martinus værker, og sige, at denne omfattende produktion, som han selv har lavet, den har så afstedført andre ting, som du blandt andet selv har været rodet ind i, yeah. i allerhøjeste grad. Fordi på et tidspunkt, så lavede du jo med Martinus overvågenhed og bevågenhed et korrespondancekursus. Ja. Yeah. Hvorfor opstod det behov? Ja, altså, man kan svare på to forskellige måder. Altså, jeg havde jo rejst rundt i nogle år og holdt foredrag, og længtes egentlig efter en anden måde at arbejde med tingene på ved siden af det at holde foredrag, som ligesom havde en mere blivende værdi. Fordi et foredrag, det er jo, hvis ikke det bliver optaget, så er det jo borte med blæsten. Og det kan jo på sin vis også være godt nok, det er ikke nær sådan. Men der knyttede sig samtidig det til det, at der havde vist sig et behov for en mere regulær skoleundervisning, eller hvad man nu skal kalde det. Det havde man registreret. Og en snild måde at gøre det på, det var jo at lave en slags brevskole, som udsendte nogle tekster og med nogle opgavesæt, som folk, der var interesseret i det, kunne abonnere på. Og det blev så min opgave, bistået af Martinus, at lave disse tekster og dermed etablere en sådan brevskole. Og nu gælder det for min eget vedkommende. Jeg har en voldsom hang for systematik. Og det hænger sammen med, at hvis ikke noget det hænger sammen systematisk, så kan jeg altså ikke forstå det, sådan som jeg har løjet sammen. Og det gav anledning til, at de tekster, som det blev aktuelt at lave i forbindelse med denne brevskole, ja, det kom så til at forme sig som en systematisk gennemgang og fremstilling af hele det kosmiske verdensbillede. Altså sagt på en anden måde, alle de steder, hvor der stod noget om reinkarnation, det blev så samlet ja, i en lektion akkurat, eller flere akkurat, lektioner, akkurat. Ja. Og det, til forklaringen hører jeg så også dette, at første færd, hvor jeg fik lejlighed til at kontakte Martinus og interviewe ham, der fik jeg jo mulighed for også at få svar på de årlige mange spørgsmål, der havde rejst sig gennem min egen læsning af hans værker. Og det materiale, der kom ud af det, og de svar, der kom ud af det, blev så selvfølgelig også koblet ind i de tekster, sådan at der i dette korrespondancekursus kom ting og sager frem, som faktisk ikke findes i Martinus' egne værker. Men som han selv har sagt. Som han selv har stået fader til, altså som han selv er kilden til selvfølgelig, men som han også har stået fader til på den måde, at han overfor efterverden har bekræftet, at han er ophav til dem, ved at have underskrevet disse lektioner en for en. Og det er jo ret vigtigt, i det man derved også kan se på dem som et kildemateriale frem selv af.
Ja. Senere så gik skolen lidt i stå. Nå ja, men altså, da Martinus rigtig blev opmærksom på min hang og trang til systematik, så indså han jo også, at der frembede sig en mulighed for at fremstille verdensbilledet på en ny og anderledes måde, end han selv følte sig kaldet til. Og det gjorde, at han begyndte at se på disse tekster som noget andet og mere end lige materiale til en brevskole, nemlig som noget stof, der kunne indgå i en regulær lærebog, som kunne tjene det formål, blandt andet at den grundlag for uddannelse er regulære lærerkræfter. Og det gjorde jo, at han selv investerede endnu mere energi i sit medarbejderskab, fordi dette korrespondancekursus, det udviklede meget nært samarbejde med Martinus selv. Alene af den grund, at jeg ikke var i stand til at løse opgaven på egen hånd, men hele tiden var nødt til at ty til Martinus for ligesom at komme videre i teksterne og få det hele til at hænge sammen. Og for nu at gøre en meget lang historie kort. Så det resulterede i, at det blev aktuelt på et tidspunkt at omredigere hele det stof, sådan at det kunne få form som en lærebog, og det er det værk, der i dag foreligger som X-værket. Ja, og til læsernes orientering, så kan jeg sige, at det er fire ret tykke bøger, som hver for sig er en opdeling af, skal vi sige, de lektioner, det før i tiden var, og dermed skaber en... Ja, det rummer alle de lektioner, der har været udgivet, men i en omredigeret form. Nemlig, sådan så, at man kommer dybere og dybere ind i det, og ud fra denne emneopdelte gruppering, som er nem at gå til. Jo, og den idé med lektioner er jo fastholdt netop med henblik på, at det skulle fungere som lærebog, hvor man kan gå fra lektion til lektion. Og det betyder jo også, at man så er i stand til at slå op og se i Martinus' egne værk, og hvad han for eksempel har sagt om en bestemt ting, men også i dette X-værk, som består af de fire bøger. Jo, og i X-værket er der masser af henvisninger til kildeværkerne. Ja, nemlig. Det er en ordentlig affære, hva'? For der ligger fire store basser her. Ja, det er jo... Hvad er det? Det er små 2.000 sider, så det er jo ret meget. Og 30 år. Og det er ved at være samtidig et forsøg på at koncentrere fremstillingen af verdensbilledet mest muligt. Ja. Så det giver et indtryk af, hvor omfattende Martinus arbejde egentlig er. Nemlig. Så hvis vi nu skal sådan konkludere forløbet, så har vi altså Martinus' egne værker, som består af de seks store bøger, af de tre symbolbøger, af logik og bisættelse, af de 28-29 små bøger, af de fire X-værker fra din hånd, som har Martinus bevågenhed og med arbejdende hånd i sig. Og så er der flere, for du gik jo så selv videre. Ja, jeg følte på et tidspunkt, at der lå en opgave i at sammenfatte det, man kunne kalde det erkendelsesteoretiske bidrag, Martinus har ydet i sit værk, i sit samlede værk. Og derved forstår man jo en redegørelse for hele spørgsmålet omkring livsoplevelsens tilblivelse og den troværdighed, der ligger i det, man oplever, hvor virkeligt det er, og spørgsmålet om, i hvor høj grad det aftegner virkeligheden, om man gennem oplevelser overhovedet kan komme til en forståelse af virkeligheden, osv. osv. Da Martinus virkelig har bidraget med nogle meget, meget grundlæggende nye ting omkring hele dette kompleks af spørgsmål, så følte jeg på et tidspunkt en opgave i at sammenfatte det. Ja, og det blev så til en ny bog. Det blev til et dobbeltværk, som hedder Eksistens og Udødelighed, og som jeg ikke kan anbefale ret mange at tage fat på, i hvert fald ikke som det første, de støder på, for det er en regulær afhandling, det er et meget svært værk. Ja. Så det, som vel egentlig er beregnet til mennesker, som har en akademisk baggrund og en interesse i nogle biologiske, fysiske opgaver, og ud fra det erkendelsesmæssigt ved en og se en sammenligning med... Sådan kan man godt se på det, ja. Der var også en lille introduktion til det. Ja, da jeg blev hurtigt klar over det. Det var alt for svært for de aller fleste, også for mennesker, som egentlig gerne ville binde an med det. Og så i lighed med det, man synes havde givet eksempel på i form af logik, der skulle være en indføring til livets bog, så fandt jeg så også på at skrive en lille indføring til eksistens og dødelighed. Som altså forstået på den måde, at de begreber og tankegange og det, der er selve pointerne i dette værk, for at gøre for folk fortrolige med det sprog, som er nødvendigt at tage i anvendelse for, at man kan takle tingene, det gav jeg en introduktion til i en mindre bog, som hedder Mennesket og Livsmysteriet. Ja. Og ligesom at X-værket, det er brugbart for almindelige mennesker, der virkelig vil studere Martinus' kosmologi ud fra en emneopdelt sammenhæng,
så kan man så sige, at så kom der en trilogi, altså en tre forskellige små bøger, som absolut er skrevet i et meget nemmere sprog og appellerer til langt flere mennesker. Det er også noget, som du så har taget dig af. Og den første, den hed noget så provokerende som Gud på anklagebænken. Ja, og der kan jeg så sige, at de tre bøger, det handler om, det er altså, som du nævner, at den første hedder Gud på anklagebænken, den anden hedder Livet eller lukkede rum, og den tredje Slangens død. Og de rummer i sig svarene på de spørgsmål, der var brændende hos mig selv, da jeg mødte Martinus arbejde. Først og fremmest spørgsmålet om, hvordan man kan forsvare alt det onde, der sker i verden, når man tager i betragtning, at verden hævdes at være skabt af en guddom, der er både almægtig, alviden og alkærlig. Det har altså lige så langt tilbage, jeg kan begynde at huske og tænke, har det været et mysterium for mig, som jeg har forsket meget i, og også spurgt flere præster om, hvordan man kan få løst det, uden at komme til noget tilfredsstillende svar. Og det mødte jeg så først hos Martinus, et virkelig tilfredsstillende svar på. Og det resulterer i denne lille bog. Det er en ganske lille bog, meget nem at læse, der hedder Gud på anklagebænken. Men jeg blev så på et tidspunkt klar over, at den løsning, den fører frem til, åbner for et nyt, meget afgørende spørgsmål. For løsningen, det er ganske enkelt, alt det onde, det er dybest set er noget, Gud gør mod sig selv, fordi Gud omfatter alting. Men det åbner jo så det spørgsmål, jamen, hvorfor er Gud så ond med sig selv? Er han masochist, eller hvad? Hvordan skal man forstå det? Og så lukker du et rum op. Og så, det førte jo så frem til den næste bog, der ligesom er en videreførelse af Gud på anklagebænken, og det er netop Livet til lukket rum. Hvor det bliver forklaret, at det der om den fysiske verden som en kosmisk livmor, hvilken rolle det onde spiller her, og ja, hele den projektskabelse, som den fysiske verden også danner grundlag for, og så videre, det har vi jo været inde på i en af udsendelserne. Og endelig Slangens død, fordi Livet er det lukkede rum, pointen der, det er jo den, at det paradis, mennesket i sin tid frivilligt har forladt, det er målet for den udvikling, mennesket nu befinder sig i. Det er målet for denne udvikling, sådan at når denne udvikling er fuldbyrdet, så viser det sig, at mennesket er vendt tilbage til det paradis, det i sin tid forlod. Men så blev det aktuelt for mig også at beskæftige mig mere indgående med den situation, mennesket befinder sig i her nu, hvor det befinder sig på vej frem mod dette mål, og hvor Martinus jo har sat 3.000 år af til denne restproces. Og der så jeg så en opgave i at forklare, hvordan man kunne forestille sig, og hvad man skulle forvente af dette forløb, disse 3.000 år. Og det resulterede i Slangens død, altså bogen, der hedder Slangens død, og hvor begrebet Slangens død jo refererer til den passage, hvor Gud forbander slangen, fordi den forførte Eva til at plukke af kunskabens træ. Forbander slangen, at den skal krybe på sin bu, og en skøn dag, så skal mennesket knuse den hoved, og dermed gøre op med slangen. Og det er det, der opgør med slangen, som bogen Slangens død handler om. Og det kan jeg så lige slutte af med at sige, i praksis drejer det sig jo om menneskets opgør med den verdensorden, der i øjeblikket er gældende. For det er slangens værk. Ikke alene det, at du har brugt tid på at katalogisere og emneopdele og sammensætte hele Martinus' værk i de fire ekser, som er virkelig en lærebog. Men også det, at du har kunnet skrive 6 bøger, udover det, viser virkelig noget om Martinus' rummelighed og den fantastiske rigdom, der ligger i Martinus' kosmologi og de idéer, som han fremsætter. Ikke bare fordi der kom en masse sider ud af det, men fordi der altså står noget på de sider, som virkelig er til eftertanke. Det har også så betydet, at andre har skrevet nogle bøger, og her på bordet foran os ligger der nogen. Der ligger blandt andet Lykken og Lidelsen, skrevet af Gunnar Frederiksen, om lidelsernes åndelige betydning, netop fordi at lidelserne er så vanskelige at have med at gøre. Ja, man kan også sige, at den er egentlig en pendant til Gud på anklagebænken, ja. Men altså se på en anden led. Hvis vi kigger videre i bunken her, så ligger der også en bog af Johan Hanneman, Er Gud en realitet? Det er jo igen, hvis vi skal kigge nøje efter, så er sådan en titel jo igen så provokerende, ligesom Lykken og Lidelsen, og ligesom, kan man sige, Gud på anklagebænken og sådan noget, hvor man altså hele tiden prøver at stille spørgsmålstegn ved den materialistiske idégrundlag, som er den bærende i den del af verden, vi bor i hvert fald. Den er meget dominerende i hvert fald. Ja. Den er der jo grund til at tage et opgør med den hver lejlighed, der frembyder sig. Og der kan man sige, at den, der her hedder Er Gud en realitet, den, der hedder Gud på anklagebænken, det er rettet til
almindelige mennesker og eksistens og udødelighed er jo en måde at bore en kile ind et andet sted i den akademiske sammenhæng og i mennesker som... Det er jo virkelig et opgør med den materialistiske, med det materialistiske evangelium. Ja, nemlig. Der ligger også en anden bog her, der er skrevet af Svend Aage Rossen, Døden eksisterer ikke, hvor at det er reinkarnation og døden, som på baggrund af Martinus verdensbillede bliver forklaret. En meget fin bog om køben. Ja. Netop fordi, at man hele tiden prøver at skal vi sige, gå ud fra Martinus ting og prøve at beskrive dem i alle mulige sammenhænge, så er der jo grund til at forvente, at der kommer endnu flere bøger. Det er jo klart, fordi folk, der møder Martinus arbejder og bliver interesseret i det og sætter sig virkelig dybt ind i det, ja, de har jo selv en eller anden ballast med sig i form af den uddannelse, de har, eller den viden, de har på anden vis i deres daglige liv. Og de ser jo naturligvis omgående en opgave i at forbinde den viden, de har, den specialviden, de har med denne kosmologi. Og føler meget opsatsrende til at meddele det også til andre. Og det kommer der jo så et eller andet ud af en bog, en artikel eller noget i den retning. Og det er jo helt klart for mig, at man må forvente, at der vil komme et hav af bøger, der er inspireret af kendskabet til Martinus arbejde, og hvor dette arbejde bliver forbundet med al den viden, som findes i forvejen, knyttet til de enkelte personer, som der her taler om. Ja. Endelig ligger der her på bordet en lille varm kartoffel. Det er jo en morsom titel. Ja. Gud er en varm kartoffel, hedder den, min sanden. Og det er vel også en provokativ ty, hvad skal vi sige, titel. Det er jo en finurlig titel, kan ja, man sige. Simpelthen, ikke? Ja. Men bogen er jo egentlig ikke så finurlig, i det den jo egentlig er en slags begynderbog, hvis man kan sige det. Den er en meget fin og meget enkel indføring i Martinus tankegangen, ja. Martinus tankeverden. En hurtig lille en på. En hurtig lille en, skrevet i et meget let forståeligt sprog, som på en nem måde indfører læseren i de bærende tanker hos Martinus. Og den er skrevet af Sonne Gøtler, den er jo lige udkommet på hans eget forlag, Altro. Men Gud er en varm kartoffel, det er jo en herlig titel, altså. Og det er jo, den er både lille af omfang, men altså også af størrelse, sådan rent fysisk. Men bogen har vi måske nok den, hvad skal vi kalde den, den mission, at den kan gives til hvem som helst, der lige vil gerne vil snuse, ja, og så... Det der, Martinus, hvad er det egentlig for ja, noget? Når man gerne vil vide det, hvad skal jamen, her er en varm kartoffel. Ja. Endelig er der så en bog, som da den kom ud, vakte ret meget interesse, fordi den jo altså, det er jo derfor, jeg gemte den til sidst, den handler jo altså om igen Martinus selv. Selvom det jo gentagende gange er gentaget, og vi skal ikke tænke så meget på personen, men vi skal tænke på, hvad han har frembragt, altså hvad hans mission var egentlig. Så er det jo selvfølgelig altid interessant, hvem han nu var, den her mærkelige sære mand. Ja, det kan man også sige på den måde, at godt nok så er det rigtigt, at det er på frugterne, man skal kende træet, men ikke desto mindre, så er det jo interessant også at få træet beskrevet som sådan. Ja. Og det er jo det, der er sket i den bog, der hedder Martinus, som vi husker ham. Nemlig. Og den er skrevet af en kreds af mennesker, der har kendt Martinus personligt. Det er blandt dig selv. Og det er blandt mig selv. Og som er blevet opfordret til, igen af redaktør Singersen, til at levere et bidrag til en samling beretninger om det indtryk, Martinus har gjort på forskellige mennesker. Og her skal jo lige nævnes, at det er jo ret mange mennesker i virkeligheden. Ja. Da de alle sammen får lov til at skrive lidt i den og fortælle lidt om lige ganske kort, hvordan det gik. Og hvordan deres oplevelse var, og hvad deres resultat var. Så man kan sige, at mens den første bog, vi talte om, Martinus' erindringer, det er et selvportræt frembragt af ham selv, så er det her et portræt, der er kollektivt frembragt af de mennesker, der har kendt ham, og som hver for sig tegner en skitse af ham. Og for dem, som virkelig gerne vil forstå det, som skete med Martinus, der er vel i særdeleshed den person, der først var i berøring med Martinus omkring hans, skal vi sige, og kosmiske oplevelse, og lige derefter, ja, det er Lars Nibelvang, ja, ja. Som i hvert fald har interesseret mig at læse, fordi det giver et godt tidsbillede af den unge Martinus, som lige har haft en kosmisk oplevelse, og som står utrolig stærkt i sin... skal vi kalde det, sine kosmiske rødder. Ja, det er nok, ja. Lige nøjagtigt der. Han er yderst funderet, men mangler det sprog, der skal til, ja. For at få det formuleret, og det hjælper Lars Nibelvang ham. Ja, han tæver ham lidt, faktisk. Ja. Jo, det kan man godt han giver ham den fysiske pisk, ja, fordi han siger, det nytter ikke noget, det du kommer med her, det er der ingen, der kan forstå, så du bliver nødt til at skrive, så vi andre kan følge med. Ja, præcis. Det er jo... Når vi bringer den til allersidst her, så er det jo ikke for at fremhæve den specielt, men blot fordi så er vi tilbage til
til det, det hele handlede om, nemlig Martinus selv. Den person, der var genstand for, skal vi sige, vores mulighed for at få et indblik i en helt anden verden, som jo snart bliver vores egen, og som jo er vores egen, fordi vores egen verden er beskrevet med ind i hele hans verdensbillede. Det er jo næsten sørgeligt, men vi skal jo altså snart til at sige farvel i den her serie. Men måske kan vi sige at slutte den litteraturhenvisning af med at sige til folk, at der er jo altså en masse muligheder for at læse det. Først og fremmest læse Martinus' egne værker jo, og der kan man jo møde en, synes jeg, poetisk, smuk pen med en fantastisk følelse og en blændende overblik. Og samtidig er det jo en kilde, der bobler og sprudler af overflod. Ja. Der er i hver eneste sætning noget at hente i hans egne værker. Og der er jo altså også i man kan sige, dine emneopdelte X-værker, der er jo altså en altiders måde at få en emneopdelt struktur, sådan teknologisk opbygget, hvis jeg må bruge det udtryk. Ja, ja, det var jo også hensigten med det. Nemlig sådan, så man kan gå ind og lige se, hvad der står der. Og så er der jo altså så alle de mange andre af hans egne produktioner. Ja, hvis det er sådan, at vi er kommet til afslutningen med udsendelsen her, det, ja. så vil jeg jo så sige, at det, der i mine øjne er det vigtigste ved Martinus' arbejde, det er det kan bruges til. Ja. Det er ikke så meget, fordi mange anser det for at være særdeles teoretisk betonet, og det er det jo også set under en vis synsvinkel, men imellem linjerne og konsekvensen af alle disse teorier, det er jo i virkeligheden en anvisning på, hvordan mennesket bør gribe tingene an, hvis det ønsker en virkelig lykkelig tilværelse. Sådan at det kommer i harmoni med hele naturen, det lever i, med guddommen og med sig selv ikke mindst. Og jeg synes, at det betydelige ved Martinus' arbejde, det er netop dette, at det baner vej for at det, han selv varsler som resultatet af menneskets udvikling, nemlig et rigtigt menneskerige. Det baner vej for det på den måde, at hvis man inspirerer sig af det der arbejde, så kan det ikke undgå at have til følge, at man i en eller anden udstrækning, så langt kræfterne og evnerne rækker, føler trang til at yde et bidrag til at virkelig gøre dette rigtige menneskerige allerede her og nu, så langt som det kan lade sig gøre. Og der fremhævede Martinus jo gang på gang, at hver det eneste menneske har et personligt myndighedsområde, det har indflydelse på, altså en eller anden sfære, større eller mindre, alt efter hvilken position man har i samfundet, og hvor man kan gøre en indflydelse gældende mere eller mindre. Og hvor man jo uden videre, for man behøver ikke at vente på det rigtige menneskerige om 3.000 år og skuffes over, at det trods alt skal vare så længe. Man har lov til, så vidt man overhovedet kan, at prøve på at begynde at indføre det inden for sit eget personlige myndighedsområde. Og det synes jeg er overordentligt vigtigt og værdifuldt ved Martinus' arbejde, at han dels giver anvisning på et ophøjet mål ude i fremtiden, men samtidig viser, at der er mulighed for at tage fat på dets virkeliggørelse allerede her og nu. Og det at gøre det virkelig indebærer en mulighed for at bane vej for dette menneskerige, fordi det jo stadigvæk gælder, at der gives ikke nogen større magt end eksemplets magt. Og hvis man er i stand til at virkelig gøre disse analyser i et eller andet omfang, så kan det ikke undgå at gøre indtryk på andre mennesker på en sådan måde, at de bliver interesseret i at finde ud af baggrunden for det. Og ikke fordi det skal være målet, hvad formålet med det, så er det en naturlig følgeeffekt af det. Og på denne måde, så kan hvert menneske, som ønsker at arbejde for denne sags fremme, altså det rigtige menneskerigs fremme, ikke Martinus' kosmologi som sådan, men for det rigtige menneskerigs fremme, kan virkelig yde et meget værdifuldt stykke arbejde. Og det synes jeg er meget vigtigt at betone i en tid, hvor der er udsigt til, at flere og flere mennesker bliver arbejdsløse, og derigennem identitetsløse, for det er jo konsekvensen af at blive arbejdsløs. Men der venter en opgave på alle mennesker at tage fat i, og det er at virkelig gøre det rigtige menneskerige. Og jo mere tid man har til rådighed, jo mere muligheder har man også for at sætte ind på at bidrage til at løse den opgave. Så min egen afsluttende bemærkning skal være, at det betydelige ved Martinus' arbejde, det er, at det viser vej til et mål, og samtidig anviser en praksis, man kan tage fat på, sådan at man personligt kan bidrage til, at dette mål bliver nået. Ja, og bedre afslutning kan vi vel næppe få. Jeg vil godt på egne vegne, på lytternes vegne, sige dig mange tak, fordi du har indvilliget i at lave disse mange udsendelser om Martinus' kosmologi. Jeg ved, det har kostet en del af din tid og dine kræfter, men jeg ved også, at det har bibragt dig nogle glæder. Og det har været en fornøjelse. At vi har haft det rart sammen. Ja, ja.
Og til lytterne kan jeg nævne, at selvom vi godt nok sagde, at det skulle blive 30 udsendelser, så har det jo altså vist sig, at vi har kunnet belyse verdensbilledet og de intentioner, der ligger bag det, og skal sige rum og omfanget af det i løbet af 24 udsendelser. Tilbage er der egentlig bare at sige tak, fordi at du orkede, Per, og det var rart at være i stue med dig, og det har været rart at være i stue med Martinus Kosmologi. Det bliver sikkert ikke sidste gang. Det kan jeg næppe forestille mig.